GPS. Navigation, det er noget med satellitter og ude i rummet og ting og sager. Men nu sådan tænk på, hvordan det egentlig virker. Det er kampsnedigt. Hvis du spidser ørerne og hænger på de næste 5 minutter, så kan du brillere for alle, du kender som hardcore GPS-nør. Men inden vi tager ud i rummet, så starter vi her på et helt almindeligt landkort. Forestil dig, at du står et sted, men du har ingen idé om, hvor det er. Du ved bare, at det er her et eller andet sted. Så kommer der en flink forbi passagerne. Han siger, jamen vi er 1500 km fra Moskva. Okay, så kan vi tage den information, tage vores passer, indstille den på Moskva, og så kan vi tegne her. 1500 km fra Moskva, det vil sige, at vi befinder os et eller andet sted på den her cirkel. Så kommer der en ny forbi passagerne. Han siger, jamen der er 1216 km til Paris. Så tager jeg vores passer igen og sætter i Paris. Så med de to oplysninger, altså 1500 km fra Moskva og 1216 km fra Paris, så ved jeg, at jeg er enten der eller der, fordi det er kun der, de to cirkler, de skærer hinanden. Og så er man ikke, vi er så heldige, der kommer en tredje forbipasserende. De utroligt lokalkendte siger, der er 776 km til Prag. Sætter ned her i Prag. Og med de her tre informationer om, hvor langt der er til nogle andre steder, så kan vi se, at vi må være i København. Fordi det er det eneste sted, hvor de her tre cirkler skærer hinanden. Så langt så godt. Når vi kender afstanden til tre steder, så ved vi, hvor vi selv er. Men ude i rummet kan ingen høre dig gabe. Ej, det her med tre kendte, og så ved man, hvor man selv er. Det gælder i den her flade 2D-verden. Men nu lever vi jo heldigvis uden på badebolden her i 3D-verden. Grunden til, at man kan nøjes med tre her, det er, fordi når den flinke mand siger, at der er 1500 km til Moskva, så er vi jo godt klar over, at det er et sted på kortet, han mener. Men teknisk set, så kunne det jo ligesom godt være en kugle udenom kortet. Altså heroppe er der også 1500 km, eller her og her og her. Derfor så skal vi bruge fire informationer i 3D-verdenen. Så kom vi så langt. Men hvordan ved GPS-enheden, hvor langt væk satellitten er? Sagen er, den lytter, og så holder den rigtig grundigt øje med sit ur. Et radiosignal, det rejser med 300.000, skal vi lige have jorden på plads, 300.000 km i sekundet. Så hvis jeg modtager et signal om, at klokken den er 12, mens den i virkeligheden på mit eget ur er 2 sekunder over 12, så ved jeg, at det signal det må have rejst 600.000 km. 2 sekunder, 600.000 km. Men det her med, at man kigger på sit ur og ser, hvor længe radiosignalet er undervejs, det kræver selvfølgelig, at man har et vanvittigt nøjagtigt ur. Den amerikanske hær, de har puttet atomure i de satellitter, der flyver rundt om jorden. De er ultra præcise. Men atomure, de er for store og for dyre til at putte ind i sådan en her. Hvordan gør den så? Tricket er, at den bruger klokkeinformationerne fra de andre satellitter til hele tiden at stille sit eget indre ur. Det gør den ved. Den ved jo, at de her fire cirkler, hvis man forestiller sig radiobølgerne, ligesom som sådan en cirkel breder sig ud fra satellitten, de kan kun have et fælles skæringspunkt. Så hvis det regnestykke skal gå op, så er der kun et tidspunkt, der passer til en position. Og det regner den ud hele tiden og korrigerer for sin egen unøjagtighed. Og den korrektion, den kan man faktisk se herinde på navigationen. Som man kan se nu, har den fat i en ordentlig bunke satellitter, og jo mere information den har, jo mere præcis bliver den. Og lige nu, så er det 3 meters nøjagtighed. Sådan er det. Super duper snedig matematik, overdrevet præcise ure ude i rummet, og sådan en lille regnedreng her, der kan sammenholde informationen fra de forskellige satellitter. Sådan kan man for et par tusind kroner få meterpræcision overalt på den runde jord. Respekt! Alle, der har sådan en her, de ved, at nogle gange, så tager det en krig, før at den får låst fast på satellitterne, og andre gange, så gør den det på et par sekunder. Hvorfor nu det? Jo, sagen er, at satellitterne, de udsender de her data i sådan nogle små pakker af 30 sekunder. Og apparatet skal bruge 4 komplette pakker for at kunne låse fast. Det vil sige, at du skal have frit udsyn til 4 satellitter, som hver, hvor det hver passer med deres pakke. Det er ikke altid, man kan få det. Derfor så har alle ordentlige satellitmodtagere, de har indbygget kalender. En kalender, som siger, hvor satellitterne er og hvad de burde sende lige nu. Det snedige er så, nogle gange så er den rigtig heldig med at slå op i kalenderen, lytter på pakken, og så finder den en pakke, den kan hoppe med på. Det er sådan, det virker. Nogle gange så låser den fast på et par sekunder. Andre gange, så må man vente. Så lidt navigation, så er den skruet sammen. Det var ordene. Ha' det godt. Hej.